Der var et hav af forskellige mennesker med lige så mange forskellige holdninger, da Bispetorv onsdag den 21. kl. 16 dannede rammen for Aarhus hylder tolerancen. Rettigheder, som stadfæster... Borgmester Jakob Bundsgaard bød velkommen, og han var klar med budskabet. Aarhus og Danmark skal være tolerante. Det er sådan, vi ønsker, at vores by og vores land skal se ud. Det er sådan, vi kender det, og sådan, vi vil kendes. De mange fremmødte kvitterede med jubel og klapsalver, og så gik underholdningen i gang. Og herskerens rejse, det værste han ved, er frihed, tolerance og åbenhed. Flere kendte danskere som Lars Lilholt, Jøden, Johnny Heftig, Uso og Poul Krebs støttede arrangementet, og de mange mennesker støttede op om synspunkterne. Jeg synes, det er vigtigt, at vi kommer ned og beviser, at Aarhus handler om andet end det udtryk, som det nogle gange får ud af til. At man på fredelig vis kan komme frem med sine synspunkter og vise, at der også er andre kræfter, der er stærke. Det er vigtigt at sige fra ekstremistiske, racistiske holdninger, som desværre findes i samfundet. Det er sådan set derfor, jeg er her i dag. Der var meget forskellig underholdning. Og det understregede også temaet tolerance og får Aarhus med for at vise sin sympati og bekymring. Det gør vi, fordi at vi for det første repræsenterer rigtig mange forskelligartede medlemmer, fordi vi synes, det er et vigtigt budskab. Og fordi vi er bekymrede for den radikalisering, som vi synes, at Aarhus også lægger ryg til indimellem. Arrangementet sluttede kl. 18, og for Aarhus opfordrer alle til at møde op til demonstrationen Aarhus for mangfoldighed ved Rådhuset lørdag den 31. marts kl. 13.